Halløj, folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som der er der, Mr. Forsing, og det er ham, som der er der, Blue Oink Head, a.k.a. Nartin.dk. Og ja, det er jo så mig. Det er dig. Vi er Hearthstone. Jamen. Hearthstone. Og velkommen til min kanal, hvis I ser det på min kanal, selvfølgelig. Jamen. Og, ja. Du skal spille Jamen. Rogue. Ja. Og jeg skal spille Mage. Så må vi se, hvordan det går jo. Ja, der står 2-0, så... Hvis I ikke har set de andre episoder, skal vi tage at gøre det. Det er meget, meget sjovt og underholdende. Men i hvert fald, lad os se at komme i gang. Ja. Yeah. Starting game. Jo, man. Ja. Gathering spectators. Tightening hinges. Gaina versus Valera. Valera. Gaina! Jeg vil godt være en af dem, der lagde stemmen til sådan nogle spil her. Fuck, hvor vil jeg have det sjovt. Ja, altså der skal jo ikke ret meget til, du har det sjovt, jo. Små hjerner, små fornøjelser. Præcis. Nu er det mig, der starter. Det var det over på tide. Nej, det var det ikke. Det var dig, der startede. Den der mana crystal, det var det, jeg mente. Det var det, jeg mente. Nå. Det var det, jeg mente. Nå, ja. Lad os da endelig. Åh, satan. Jamen, vi skal i gang, ikke? Ja, det skal jeg da lige love for. Nu har du været så hurtigt ude med at angribe mig fra start af. Hvad går den her? Så! Nå! Nå! Nu skal vi til at hygge, hva'? Ja, satan! Ja, for fanden! Jamen, det er jo sådan, vi spiller her jo. Ja, ej. Ej, Molle. Ej. Ej. Så. Det er sådan, vi spiller. Nå. Jo, mand. Nå, lad os se her. Nå. Nå. Åh. Så får du også sådan en. Ja. Aha. Ja, så er vi sgu i gang. Jamen. Så må du få nogle tæsk jo. Det siger du jo. Jo. Jeg er Martin, ham der tæsker. Nej. Ej, hvor er du heldig. Heldig? Det er sgu da spil. Jamen. Det er stadigvæk, det er mere held end forstand, det er det. Nå. Nå, hvad har du? Har du sådan en nu? Hvad er det der for noget? Ja, det er noget lort. Ja. Nå, Martin. Ja, Molle. Ej! Jamen, vi elsker bare de tårnes der, er du sindssyg! For satan! Nå, Martin, hvad så? Ej, det gjorde du bare af, det der. Og så sådan en, ej, hold. Nå. Åh, jeg skal lige huske at bruge den der. Ej, det må du godt lade være med. Ja. Efter nogle lortekort, det er. Ej! Bum! Ej! Bummelum! Og så lige en charts også, hva'? Satan! Ja. Hold da op. Det gjorde sgu da halv ondt, det der. Ja. Ja. Så. Ja. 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 Du sidder og prøver at tænke for fanden.
Jamen! Hvad nu? To! Jamen! For satan! Nu skal du passe på, du ikke slår dig, ikke? Nej, for det klarer du så fint! Kan man så ligesom sige. Hold nu. Og så lige en charge også. Wow. Og hvad har du så? Og så... Ej, hvad er det der for noget? Du kan bare ikke lide mine minions, da. Nej. Hold da op. Det kan du da virkelig ikke. Især ikke, når du selv tager skade for det der. Ja, men nu blev han til en 2-1'er, ham der. Ja, det gjorde han sgu. Hovsa. Ej, nu stopper du med dem der. Hvad er der? For helvede, jeg er træt af dem. Det kan jeg da ikke forstå. Amen altså. Amen altså. Jeg skal have noget træning i her spil på et eller andet tidspunkt da. Jeg kan allerede mærke det, hvordan det kommer ind over. Martin, du er landet, du studer røv! Men det er derfor, jeg godt kan lide at spille med dig jo. Nej, men det er altså ikke sjovt. Jo, det er skisjovt. Det kan du ikke, så. Gør det. Så er der sat med gnomes ude på bordet. Er den så vildere, eller hvad? Det tror jeg ikke, den gør. Gjorde den kraftedeme ikke, mand. Ej. Nå. Jamen, jeg kan jo lige så godt gå hjem i sengen, jo. Hvorfor det? Jamen, for helvede. Nej. Hvad er nu det for noget? Tak for spil. Jamen, for fanden, mand. De bliver ikke så lange efter, at vi ikke er det samme. For helvede. Men ja, jeg har hat-trick 3-0. Nå. Nu må vi se, hvordan det går næste episode. Jeg tror, du har lidt mere held med dig. Men I skal i hvert fald derude. I skal i hvert fald derude, og tusind tak, fordi I gider sig med. Og husk nu at se med næste gang. Det kan være, Martin han vender stærkt tilbage. Han er i hvert fald bagud 3-0. Ja, for kongen og skinkedyret / hesten. Han skal nok vende. Ja. Tak fordi I så med alle sammen. Indtil næste gang. Hej hej. Over en kæld. Over en lav.